Lad dem blive udført i overensstemmelse med figurerne, som er afbildet.
åndsfuldt af mennesker, der klager, og som lydende af tyre og andre handdyr, og som de, der bønfalder igennem rejselens tilstand, når deres sjæle skriger ud mod ra.
Christou!
Bøn falder igennem rejselens tilstand, for deres sjæle skriger mod rar.